Apple har i løbet af den seneste uge opdateret både iMac og MacBook Pro med de nyeste M4-chips. Og så har de lanceret en helt ny Mac Mini, der i den grad lever op til sit navn. Vi har nu også endelig fået at vide, hvornår Apple Intelligence kommer til os her i EU. I modsætning til tidligere år, hvor Apple har holdt et samlet online-event for at lancere nye Mac-produkter, så blev de tre forskellige computere lanceret over tre dage med små mini-events på YouTube. Det startede mandag med den nye iMac, der ud over den nye M4-processor også har fået nye farver, et nyt tastatur og en ny mus. Og så kommer alle modeller nu endelig med 16 GB RAM som minimum. Det nye tastatur og den nye mus er dog main til de tidligere udgaver, bortset fra at de nu endelig har fået USB-C-stik til opladning i stedet for Lightning. Computeren den har også fået opdateret FaceTime-kameraet, så det nu er et 12-megapixel kamera med center stage, hvor det kan panorere og zoome ind og ud digitalt for at holde dig i midten af billedet. Det nye kamera det supporterer også det, Apple kalder Desk View, hvor kameraet kan vise, hvad der er på bordet foran computeren, så det giver sådan en slags top-down view af dit skrivebord. Hvis du vælger den billigste model til 11.995, så får du en M4-processor, der er lidt ringere end standardudgaven. Den har nemlig kun 8 CPU-cores, 4 performance og 4 efficiency-cores og 8 GPU-cores. Et bedre køb det vil være at ofre 1.800 kr. Mere for modellen større. Der får du nemlig 2 ekstra efficiency-cores og 2 ekstra GPU-cores. Og så har den model også 4 Thunderbolt 4-porte, hvor den billigste kun har 2. Du får også Gigabit Ethernet og et tastatur med Touch ID med i prisen, og de to ting er et tilkøb på 920 kr. I basismodellen. Så reelt så betaler du egentlig kun 880 kr. Ekstra for at få 25% mere processorkraft og 2 ekstra porte. Det eneste du skal tage stilling til ud over det er, hvor meget lagerplads du har brug for, og om du vil have ekstra RAM. For de fleste almindelige mennesker, der vil 16 GB være rigeligt, men hvis du ved, at du skal arbejde med RAM-krævende opgaver eller har brug for at have rigtig mange programmer åbne samtidig, så kan de nye iMacs opgraderes helt op til 32 GB, hvor de tidligere modeller toppede ved 24. For at gå fra 16 til 32 GB RAM, så skal du af med 3600 kr. Ekstra, men da du kun kan få den maksimale hukommelse i modeller med 512 GB harddisk, så kommer der lige et yderligere tillæg på 1.800 kr. For at opgradere basisharddisken på 256 GB til de 512. Ja, SSD-priser i Apples verden er stadig helt i skoven. I forhold til den tidligere iMac-model med M3-processor er der nok ikke den store grund til at opgradere, medmindre du har brug for de 4 Thunderbolt 4-porte. Den tidligere model havde nemlig kun 2, og så 2 USB-C-porte i stedet. Hastighedsmæssigt vil du efter alt at dømme ikke opleve en kæmpe forskel, men har du den første iMac med M1-processor, så er den nye omkring dobbelt så hurtig både i regnekraft og grafikydelse. Og har du en ældre iMac med Intel-processor, ja, så er der nærmest ingen sammenligning. Som sagt, så er der også kommet nye farver, så du nu kan vælge mellem hele 7 forskellige. Selvfølgelig med matchende tastatur og mus. Inden præsentationen af de nye iMacs, der brugte Apple i øvrigt næsten 5 minutter af den 10 minutter lange video på at snakke om Apple Intelligence, deres nye indbyggede AI-funktioner. Der er ingen tvivl om, at det er deres nye store satsning, hvilket blev gjort lysende klart allerede tilbage i september, da de lancerede de nyeste iPhones. Der kunne de slet ikke lade være med at nævne Apple Intelligence hele tiden. Apple Intelligence. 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 Indtil videre har vi dog ikke fået Apple Intelligence i Danmark, da Apple har tilbageholdt funktionerne på grund af EU's Digital Markets Act. De har dog netop annonceret, at de regner med at lancere Apple Intelligence i hele EU i april 2025, så nu har vi da i det mindste en dato. Jeg tror dog ikke, du skal regne med, at det virker på dansk allerede fra april, for Apple plejer ikke at prioritere vores lille sprogområde særlig højt, så jeg gætter på, at det først kommer senere. Men faktisk, så kan du prøve Apple Intelligence allerede i dag, hvis du har en Mac med en Apple Silicon processor, altså enten M1, M2 eller den nye M4, og er opdateret til den nyeste version af macOS Sequoia.
Det er fordi Macs ikke er omfattet af EU's regler på samme måde som iPhone og iPad. Det kræver dog, at du sætter din Macs primære sprog til US English, og så skal Siri også sættes til det samme. Og her der vil jeg anbefale, at du lige sikrer, at du slår Siri fra under iCloud settings, fordi ellers så synkroniserer din Mac indstillingen med alle dine andre Apple devices, så Siri nu også snakker engelsk på f.eks. din iPhone, hvilket er rimelig upraktisk, hvis den f.eks. skal læse beskeder højt for dig, eller du vil bruge et voice prompt til at starte en navigation. Der er også en kort ventetid på at få adgang, men for mig tog det under 24 timer. I første omgang er der dog ikke adgang til særlig mange funktioner. Det er primært muligheden for at få korrekturlæst og omskrevet tekster, og så muligheden for at opsummere beskeder og mails, men altså indtil videre kun hvis de er på engelsk. Skriver du ofte mails på engelsk, jamen så kan korrekturværktøjen dog godt være brugbar allerede nu. Hvis du vil vide mere om alle de funktioner, der kommer med Apple Intelligence, når det er fuldt udrullet i løbet af næste år, jamen så har jeg lavet en hel video kun om det. Og den er der selvfølgelig et link til nede i beskrivelsen. Jeg skal også nok linke til den sidst i den her video. Den næste Mac, der blev lanceret, var en helt ny Mac Mini. Den nye computer, den er markant mindre end forgængeren og ligner lidt en skrumpet Mac Studio. I modsætning til iMac, så får du den samme processor med den samme regnekraft, uanset hvilken model du vælger, og du får det samme antal porte på maskinen. 3 Thunderbolt 4 porte på bagsiden og 2 USB-C porte på forsiden. Alle modeller har en M4 processor med en 10-core CPU og en 10-core GPU, så du skal egentlig bare beslutte, hvor meget mere RAM og harddiskplads du har brug for. Her følger Apple samme prispolitik, så hvert spring i lagerplads lægger 1800 kr. Til prisen. På RAM-fronten der betyder det 1800 kr. Ekstra for hver 8 GB du tilføjer. Og på SSD-fronten så koster de første ekstra 256 GB også 1800 kr. Men derefter er det halv pris, så yderligere opgraderinger koster 1800 kr. For hver 512 GB der tilføjes. Men selvom det er halv pris, så er det stadig ret dyrt per gigabyte. Efter min mening, så får du faktisk mest computer for pengene ved at vælge basismodellen til 5499 og så koble en ekstern Thunderbolt harddisk på, medmindre du ved, du har brug for mere end 16 GB RAM. Den nye Mac Mini kommer som standard med gigabit Ethernet, men alle modeller kan opgraderes til 10 gigabit Ethernet for 900 kr. Ekstra, og ligesom i den forrige model, kan du også få en udgave med en Pro-processor. Den har en CPU med 12 cores og en GPU med 16. De to ekstra CPU-cores i Pro-modellen er begge performance-cores, så du med M4 Pro får 6 performance-cores i stedet for de 4, der er i den almindelige M4-processor. Den model den koster 12.699, men kommer så som standard med 24 GB RAM og 512 GB harddisk. Og vil du have endnu mere regnekraft, så kan du for 1800 kr. Ekstra opgradere til en 14-core CPU med en 20-core GPU. M4 Pro-modellerne de har også en hukommelsesbåndbredde, der er over dobbelt så høj som standardmodellen. Og så kommer de i øvrigt med Thunderbolt 5 porte i stedet for Thunderbolt 4, hvilket giver op til 3 gange så meget båndbredde. Alle modeller de har i øvrigt også et hovedtelefonstik på fronten, der understøtter højimpedans hovedtelefoner. Midt på ugen var vi så nået til Apples MacBooks, og ganske som forventet, så fik vi også her nye MacBook Pro-modeller med M4-processor. Både 14-tommer og 16-tommer modellerne er nu opgraderet til M4, og du kan vælge mellem modeller med enten M4, M4 Pro eller M4 Max. Modellerne med Pro- og Max-varianterne af M4-chippen, de har ligesom Mac Mini Thunderbolt 5-porte i stedet for Thunderbolt 4, og så supporterer de både større harddiske og mere RAM end basismodellen. M4 Pro-modellerne de kan fås med op til 48 GB RAM og 4 TB harddisk, og M4 Max-modellerne med op til 128 GB RAM og op til 8 TB harddisk. Alle modeller de har stadig Apples Liquid Retina XDR display, men det er blevet opgraderet, så lysstyrken nu går op til 1000 nits for almindelig indhold mod kun 500 nits på sidste års model, hvilket burde gøre skærmen nemmere at se, hvis du arbejder udendørs eller i meget lyse omgivelser. HDR-indhold kan stadig vises med op til 1600 nits. Og så er det muligt at bestille en model med den antireflektive nanocoating, som Apple introducerede med deres første store XDR-display for år tilbage. Prisen for det er 1350 kr. Ekstra. Andre forskelle er der ikke rigtigt i forhold til sidste års modeller, men hvis du overvejer at opgradere, så gætter jeg på, at du også har en MacBook Pro, der er noget ældre.
Priserne de starter ved 14.999 for en 14-tommer model med den almindelige M4-processor, 16 GB RAM og 512 GB harddisk. Og går helt op til 66.649 for en 16-tommer model med M4 Max, 128 GB RAM, 8 TB harddisk og nano-coated display. Så man kan roligt sige, at der er noget for enhver pengepung. Og så lige en vigtig servicemeddelelse her til sidst, hvis du går og overvejer en MacBook Air. MacBook Air med M4 forventes først i løbet af 2025, men Apple har nu opgraderet RAM-mængden på de eksisterende modeller, både dem med M2 og M3 processorer, så de nu kommer med 16 GB som minimum i stedet for 8, og det til samme pris som før. Så husk at se dig for, hvis du ser et tilbud på MacBook Air, fordi måske er det den gamle model, og så er tilbuddet sikkert ikke helt så godt, som det lyder. Og køber du en MacBook Air til fuld pris, så sørg for at tjekke, at den kommer med 16 GB RAM. Giv gerne videoen her et like, hvis du kunne bruge den, og husk at abonnere på min kanal, hvis du vil se flere danske videoer om tech. Det er ganske gratis, du skal bare klikke på mit billede. Du kan også støtte kanalen her med et lille beløb ved at købe mig en virtuel kop kaffe. Og videoen om Apple Intelligence, den er selvfølgelig også klar som lovet, lige derop. Vi ses!